Gilgamesh var, som vi talte om sidst, formentlig en historisk konge. Men vi har ingen historiske vidnesbyrd om hans eksistens. Men vi har kendskab til nogle af de personer, som nævnes sammen med Gilgamesh, at de var historiske personer, så muligvis har han eksisteret. Eposset var ikke det eneste litterære værk, som nævnte Gilgamesh. Men allerede i ældre fortællinger var han en helt. De sagde, at han var triumferende overfor ikke kun sine menneskelige fjender, men også monstre. Han skulle efter sigende have guddommeligt blod i årene, og han havde endda samtaler med guderne. Men han blev stadig set som et menneske, og i begyndelsen havde hans fortælling ingenting med syndfloden at gøre. Mesopotamierne havde fortalt fortællinger om en stor syndflod, men den havde muligvis fundet sted for flere tusind år siden. Den mindede om den bibelske, men i tidligere versioner havde helten eller hovedpersonen i fortællingen ikke altid det samme navn. Nogle gange var han Atrahasis, andre gange Ziusudra. I Gilgamesh-eposset hed han Utnapishtim. Digtene blev overleveret fra mund til mund indtil et tidspunkt i det andet årtusinde før vores tidsregning. Her tog nogen, eller en person, alle disse fortællinger og vævede dem sammen til en enkelt narrativ. Vi er ikke sikre på, hvem der er ansvarlig for det her, men skriveren, hvis navn er nævnt i bunden af en af de her tavler, er Sin-Like-Unini, og han har derfor fået kredit for den her bedrift. Hvorvidt det er ham, eller han bare er en, som har kopieret disse tavler, det vides ikke, men Sin-Like-Unini, som levede omkring 1200 før vores tidsregning, er ligesom Homer er for Iliaden og Odysseen. Og det holder de fleste fast i, selvom vi altså ikke ved det. Sin-Like-Unini tog fortællingerne fra Gilgamesh og syndfloden og kombinerede dem i et enkelt epos. Og hans helt, Gilgamesh, blev jagtet af store menneskelige dilemmaer. Vi tager lige og kigger lidt på epossets historie. Altså omkring 1600 før vores tidsregning. Der har vi den tidligst nedfældede version af Gilgamesh-eposset i form af det oldbabylonske sprog. Det er altså næsten 1000 år før Homer skrev Iliaden og Odysseen. Det litterære værk Gilgamesh havde åbenlyst en funktion i det samtidige samfund. Det er klart, at det havde til formål at fremhæve det guddommelige kongedømme og social status og fremhæve en eller anden form for guddommelig orden. Gilgamesh blev også brugt i de mesopotamiske skoler. Arkæologer har fundet en lertavle, for eksempel med en sektion fra Gilgamesh, som tydeligvis blev brugt af en skoleelev. Tavlen er et bevis på, at eposset havde fundet vej til skolen, så heltedigtet har været velkendt blandt mesopotamierne. Omkring 1300 før vores tidsregning opstod der det, som forskerne kalder en standardversion af Gilgamesh, som blev nedfældet på 12 tavler på akkadisk. Akkadisk er et semitisk sprog, som er relateret til hebraisk og arabisk. Det var således blevet kopieret i 1000 år før Assurbanipal inkluderede det i sit bibliotek i Nineve. Kun muligvis har det været krigsbytte. Nineve blev ødelagt efter den persiske invasion under Kyros den Store i det 6. århundrede. Han ødelagde Nineve og andre byer i Assyrien. Han havde ikke noget ønske om at absorbere kulturen, kun folket. Deres sprog, persernes, var ikke semitisk som i Gilgamesh, og de havde andre guder og en anden mytologi. Biblioteket var derfor ikke til nogen nytte for perserne, og det blev brændt ned. Efter Perseriget kom til at omfatte hele området, begyndte Gilgamesh som epos og endda heltens navn at forsvinde, indtil det altså igen dukkede op i 1800-tallet. Tavlerne, som var bevaret, var, som tidligere omtalt, ikke hele, og 2/5 af selve teksten var væk. Der var adskillige huller og manglende dele, ord og hele hjørner af tavler manglede. Således er den moderne oversættelse reelt en tekst, som er blevet suppleret med mange andre fragmenter og andre versioner af fortællingen, bevaret på sumerisk, babylonsk og hittitisk. I denne redaktionelle proces er Gilgamesh af vestlige forskere blevet karakteriseret som et epos, altså et heltedigt, selvom denne her litterære term har været fuldstændig ukendt i Nærorienten.
I næste episode er det mødet mellem Enkidu og Gilgamesh, som vi kommer til at se nærmere på. Guderne skaber Enkidu, en vildmand, som skal udfordre Gilgamesh. Han udfordrer Gilgamesh til kamp, hvorefter de to bliver nære venner. Mere om det i næste afsnit.